tror, vi kommer til at overraske positivt. Jeg håber, vi stabiliserer os i første division, og tror, vi går en meget spændende sæson i møde. Hvorfor TMS? Det er fordi, at det er en klub med ambitioner, og det er det, jeg kan se min fremtid. Og jeg håber på, at jeg kan spille dem op i ligaen igen. Det er en klub, som jeg rigtig gerne vil spille i. Det er en klub, der har de rigtige værdier. Og så vil jeg selvfølgelig gerne have Ringsted op i Hummerligaen igen. Jeg har valgt TMS, fordi jeg synes, det lød som et spændende projekt med nogle trænere, som har nogle idéer med noget hurtigt spil og noget med knald på. Så det synes jeg lød spændende. Vi skal arbejde meget med vores fysik og spilkonceptet generelt. Vi skal stå bedre sammen som et hold og kæmpe hele vejen igennem, uden at gå ned på noget tidspunkt. Vi skal helt sikkert minimere vores udfald i kampene. Vi skal ind og have en fed sæson. Vi skal vise, at TMS Ringsted er på vej op igen. Og jeg skal selvfølgelig lave flere mål, jeg gjorde sidste år. Ja, at være en af de yngste på holdet, det kan godt nogle gange være en udfordring. De gamle tror tit, de skal bestemme det hele, men så må man jo lige sætte dem på plads. Jeg er jo den yngste på holdet, og det kan godt resultere i, at nogle gange at nogle af de andre unge på holdet løber for deres pligter. Blandt andet Lasuda og Stifuke. Så må jeg jo tage mig af dem i stedet for. Vi er klart de gamle overlegne, når vi spiller fodbold. Det er fedt at være en af de yngste på holdet. Vi lærer de gamle tage slæbet, og så hænger vi bare ud. Det er fedt at være ung på det her hold, fordi vi bryller de gamle til fodbold. Det er godt for Ringsted at have et håndboldhold, som man kan brande sig med i hele landet. Vi er flagskib for byen, da vi er den eneste eliteklub, der er her. Det betyder jo rigtig meget. Et eller andet sted, så kommer vi ud og viser Ringsted på landkortet. Jeg tror, at det bliver nummer 6 i rækken, og så vil jeg skyde på, at Ribe Esbjerg det er dem, der tager den direkte oprykning. Jeg tror, at Ribe Esbjerg tager den direkte oprykning, og vi ender 5 og 6. Damerne de ender som nummer 1. Masser af nye spillere og en rigtig frisk erindring fra sidste år, så nummer 1 det ender det. Hvad skal man sige? Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg er simpelthen så dårlig til det her. Damerne ender med at rykke op. De har spillet pissegodt. Jeg ved det ikke. Damerne rykker op, fordi vi har en bedre fysik og en bedre kondition end de andre hold. Det er så alvorligt. Det er da også alvorligt, det her, mester. Damerne de ender i den øverste del af anden division. Og det gør vi, fordi at vi er en god blanding af nogle unge og nogle gamle spillere. Damerne ender i første division, og det gør de, fordi de har klart det bedste forsvar. Vi rykker op i første division, for der har vi været før.